har som nation oplevet terrorisme, fordi vi har ladet de forkerte mennesker bo i vores land. Det stopper nu. Er det for meget at insistere på, at Danmark er danskernes? 1 million irakere er blevet slagtet. Folk dør hver dag i Syrien. De er fucking ligeglade med os. Dør der en her, så går hele verden i stå. I dag markerer vi årsdagen for det største terrorangreb på dansk jord. عائلة طلع 20 سنة في البلد مش حطوهم زي الكلاب والعنصريين كل ما لهم بيزدادوا وبيزدادوا بس أنا خايفة تتخافي الماما عنو ياش Er du bange? Jeg er ikke bange for nogen. Og hold dig til din rutine, gør alting som du plejer, så din familie ikke fatter mistanke. Har du selv en familie? Nej. Hvis der sker mig noget, vil du så ikke love mig, at du vil passe på min? Er det også landets kommende statsminister? Det er der noget, der tyder på. Er du lille ind, der bedre kan tage dem? Er du lille ind, der bærer hun bedre kan tage dem? لازم يعرفوا ان احنا ايش اليوم لازم يعرفوا ان احنا موجودين